efter jeg havde været fanget i den her tilstand i en hel del år, så er jeg så heldig, at jeg falder over en psykiater, som har en lidt anden tilgang til tingene. Jeg kommer hos den her psykiater gennem en periode, og den her psykiater, han bliver gang på gang ved med at vende tilbage til det her emne om, at han mente, at jeg ville have godt af at dyrke noget motion. Og det her med motion, det var meget, meget fjern for mig. Altså, jeg havde jo nærmest været en statue i mange år, og var blevet enormt overvægtig på grund af medicinen, og der var meget af vejen. Psykisk sygdom er hård, både at leve med og at komme igennem. Det lykkes heldigvis for mange. Desværre har samfundet svært ved at glemme en diagnose, og døre kan blive lukket for altid. Her skal vi følge Mads i kampen for retten til at være rask, en tankevækkende dokumentar på DK4, anden pinsedag. Han ville tage en snak med sundhedsminister Bertel Haarder, for at se, om man kunne gøre noget ved det generelle problem, der ligger i det her med, at psykisk syge kan blive rask. Ja.